Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sandal fra Rieger. Her er fat i en flot og klassisk model, lavet i sort imiteret skind, lige til at stikke i. Der er udskæringer ude på remmen og simili sten på som pynt. Stykket herude er godt bredt, så det dækker godt ind, og man kan regulere den øverste rem med velcro. Sålen indvendigt er lavet i skind med memosoft, det vil sige, den formes efter foden, når man går, og er dejligt blød. Når man tager den af, rejser den sig igen. Bunden her er lavet i letvægtsmateriale, blød, fleksibel og stødabsorberende. Har du lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig eller kig forbi.